Det er Karoline, der er målmand for Gråsten, der lige vil sige lidt om forventningerne til dagens kamp. Værsgo, Karoline. Ja, jeg håber selvfølgelig, vi vinder. Men ja, jeg er nede i spillet godt, så vi må se. Og der er en, du skal især passe på, ikke? Jo, det er anføren fra Odense, Søhusskolen. Ja, men du er klar? Ja. Vi må se, hvad der sker. Ja. I hvert fald god kamp. Tak.